må jeg gerne tage sammen. Og så vil jeg have en rigtig god weekend alle sammen. Så må jeg gerne komme her og sige vel. God weekend. God weekend. God weekend. God weekend. God weekend. Tak for det. Er I med på det i dag? Hvad snakker du om? Det er i bilerne. Nå ja, klar. Hey Nana? Ja? Hvad skal du lave i dag? Er du klar på at carjumpe? Tør du ikke? Ja. Nu skal passe i dag.